klemmer. Stor sandsynlighed for, at du vil udvikle yderligere år. Pænt goddag. Daniel. Jeg vil gerne have, du går. Hvad sker der? Vi ved fra din mors tilfælde, at der er... Jeg skal ikke have noget medicin. Hvad fanden er der egentlig galt med hende, var? Min mor var smuk, men folk var også bange for hende. Det var bare tvunget nemlig som sin mor. Jeg vil også være mit egen rig. Forstår du det? Du skal ikke røre ved mig. Du skal ikke røre ved mig. Jeg er lige ved at transformere mig til et monster. Jeg skal bare nå det, så...